Skal vi bare... Videofilmer nu? Ja. Hvor fanden er vi zoomer ud her, Per? Okay. Prøv at løsne en smule, Per. Ja, så hold du der, Per. Hold! Der er lige stille over til højre. Rudi, lige stille over til højre, så du trækker foran godt. Til højre. Jeg tror, lige før det Jakob, det er lidt for Jakob at hive den baglæns. Det tror jeg også, det tror jeg er rigtigt. Det tror jeg er rigtigt. Jakob trækker en lille smule mere. Prøv lige at trække til, Per. Per, prøv at stramme. Den var bare op i siden af nu også. Rudi, hvis du kobler ham der Jakob af, sætter vejen længere ind, eller længere ud på hjulet, hvis du kommer til det. Nå, det var bare forslag. Skal du? Skal det ikke noget? Ja, men vi kan tage den her hurtigt. Vi kan tage den der spiller, så det passer over til venstre. Så vi holder op ad vejen. Ej, nu bakker Rudi, hvis han kan starte. Nej, det skal han ikke. Ikke endnu. Per, prøv lige at tage Pers spil af nu. Rudi, skal Per ikke kobles af? Ja, det er godt. Jakob trækker op eller hvad? Klar bagud, eller hvad? Ja, Jakob, træk! Jakob! Den der græne ud. Nej! Det er ud. Hold det ud. Jeg tror ikke, den er sat på noget. Så prøv lige at lade Jakob bakke tilbage derop, og så træk Rudi derop. Vær klar til at tage vejeren. Her, nu stopper de simpelthen der.